Uha. Så står vi lige her i kulden. Ja, der er lidt sol, men det er jo det der atomic cold. Jeg ved ikke, og jeg kan allerede se, der er spray planes, mand. Oh my god. Det er en ting, som jeg ikke har fundet nu, selvom jeg har brugt rigtig mange timer på det. Jeg kan ikke finde, om præsident Donald Trump skulle have underskrevet noget, hvor der stod stop spraying, stop chemtrail spraying. Og jeg synes ligesom, det er faldet lidt bagud. Selvfølgelig, det er forståeligt, at han har en lang plan, en arbejdsdag, fordi nu er han præsident, og så er der en masse ting, som... Men når nu han kan få alle de andre ting gjort så hurtigt, så vil det her i hvert tilfælde være en af de bedre ting, og som jeg er sikker på, rigtig mange vil blive glade for, om vi kunne få stoppet det her spraying, det her geoengineering. Fordi det hører ingen steder hjemme, og det bliver værre og værre for hver eneste dag. Selv luften nu, der er næsten ikke noget, der er ikke noget fugt. Det er meget tørt og meget, meget underligt. Og koldt. Atomic koldt selvfølgelig. Ja. Hvad var der mere? Jo. Jeg så hans tale i går. Der var lidt lang ventetid. Men måske så skulle jeg bare have ventet til efter, så havde jeg ikke været nødsaget. Men det var da meget sjov musik. Der var han jo, der holdt han tale hos Homeland Security. Og det jeg blev mærke i, det er jo, at der er en masse derude, som er uenige, og som laver en masse optøjer, og som ikke gør det bedre for andre på den måde, de gør. Men altså, hvis man ved, hvordan tingene er skruet sammen, så har man også en forståelse af, hvorfor at det er sådan. Men det han sagde der, det var, at uanset i hvilket land du er, hvis du laver den form for optøjer, skråstreg, terrorisme, ja, så kan du være sikker på, at så skal der nok være nogen, der kommer efter dig og fjerner dig. Og nu når han er præsident, ja, så har han jo rigtig mange muligheder for at kunne sætte folk, hvor end han vil. Så... Så det bliver spændende at se, hvor mange der ligesom bliver snuppet der, og lige pludselig forsvinder. Ups, så var det væk. Så var det blevet hentet. Men det er altså det, som er kommet ind nu, hvor at det ligesom er sådan en hårdfast linje, at det er sådan intolerant, så jeg tror nok lige, man skal tænke sig lidt ekstra om. Der er en masse souvenirs, der er en masse subjugateness, der er en masse... Som jeg kan i hvert fald ikke længere følge med i eller finde hoved og hale i nogle af de ting. Jeg prøver så godt, som jeg overhovedet kan gøre mit bedste. Men det, som jeg vil sætte allermest pris på med herre præsident Donald Trump derovre, det er, at han får skrevet under på, at de her chemtrails fly, det bliver stoppet. At den der spraying, det bliver stoppet. Og... Det må Rusland også meget gerne gøre, fordi at det hører ingen steder hjemme på den måde, som det er foregået. Og jeg tror, der er mere end nok rundt omkring i verden, som vil være rigtig glad og taknemmelig, om det bliver stoppet, og at det bliver sat i værk nu. Ja, hvad er der ellers? Ikke andet end... Ved at fryse is her. Der er jo en masse ting, som står i stampe herhjemme, og der bliver ikke rigtig gjort det, der skal gøres. Og i stedet for at tage hul og tage fat, jamen, så kommer man med alle mulige undskyldninger for, ja, men så er det også det og det andet, og det er det fjerde, det femte eller det tredje. Men det skyldes jo interesse, og sådan har det jo altid været, at det er... skal lige prøve at se det her, det ser sgu skide godt ud, og undskyld sproget.
fascinerende. Jeg ved ikke, hvordan andre har det, men jeg synes i hvert fald, det er fascinerende. Og så er det jo glædeligt, at det er en redningshelikopter. Så. Nå ja, apropos, det var jo meget sjovt, lige når vi er inde på det der. Jeg synes, jeg fik læst noget og så noget omkring det her med jagerfly, at nu skal man til et eller andet med, og så skal danskerne til at betale. Der vil jeg godt lige minde om, at der er allerede betalt, og der var en aftale, der blev indgået for rigtig, rigtig lang tid siden med, jeg tror det var Boeing, og jeg ved ikke helt, hvem ellers der var inde over, men at det ligesom skulle køre sig selv, så vi skal ikke betale mere i skat til det der. Det må I godt se at være opmærksom på, fordi det er allerede lagt, og det var meningen. Men masse arbejdspladser, det er ikke noget andet, man kan altid diskutere, hvor godt eller hvor positivt det er, fordi at krig hører ingen steder hjemme. Det synes jeg jo nok, vi har haft mere end nok af på alle mulige områder, skråstreg steder. Men i hvert tilfælde, lige at få stoppet det, fordi det skal vi absolut ikke. På ingen måde. Der er allerede indgået ordninger, sådan så da det blev vedtaget, da det blev lavet, at Danmark ikke skulle betale noget. I stedet for, så var det alle de der store, som allerede ligesom havde lagt, og der var samarbejdsaftaler. Kom så. Der så gjorde, at vi skulle ikke betale. Kom. Vi skulle ikke betale noget, fordi pengene allerede var der. Kom op. Kom nu op. Jeg ved ikke, om jeg kan nå at finde det frem, fordi der er en artikel. Jeg tror, det var en avisartikel. Og eventuelt så skulle der ligge et link på nettet omkring det. Allerede lige inden det gik i gang, at man allerede havde gjort de her ting, sådan, så der ikke skulle betales skat af det. Så der skal vi lige have hævet nødbremsen, fordi den holder altså ikke, at de lige pludselig fætter den af med det her, så tror folk har glemt det. Og det har det bestemt ikke, det kan I jo høre her. Ja, fortsæt det gode arbejde. Fortsætte de gode ting. Hjælp dine medmennesker. Hjælp mig, for satan. Så jeg kom videre, så jeg kom væk. Lad os se at få nogle opstramninger på de områder, som ligesom er glædet ud, som ligesom ikke er funktionelle. Og lad os da se at få bygget nogle ting op igen. Fordi det er gået alt for meget ned ad bakke, og tingene ændrer sig jo ligesom hver eneste dag, og det gør det allerede nu, og om folk de kan lide det eller ej, at de har en ny præsident over i USA, der tror jeg bare, at man er nødsaget til at sige, sådan er det, og så må vi se at få det bedste ud af det herhjemme, men i hvert fald så skal det ikke være folk, som allerede har destrueret og ødelagt mere end nok i forvejen. De skal afsættes, og så skal vi have noget helt nyt. Og det kan vi kun glæde os til. Jeg tror, det var alt for nu med denne her lille fantastiske. Nu er det lige før, at min finger sidder fast på denne her. Så meget frost er det. En rigtig god dag til alle sammen derude. Sidst, men ikke mindst. Pas på jer. Hej.